Han er i Norge. Så kommer i morgen. Til lokal nede i Jysk. Men du kender efterhånden turen. Ja. Er det tredje gang uden bedøvelse? Nej, det er anden gang, tror jeg. Er det så Altså, det er uden bedøvelse. Nå, mor siger 3. Er det tredje? Det er tredje gang. Ja. Ja, det mener jeg også. Ja, det kan jeg. Blød næsen. Bliver næsen? Det gør den altid, når man får det her. Fordi det der, det snukker lidt, så kan det godt gøre det. Vi tager ganske mange biopsier i starten efter transplantationen, og når så kroppen og det nye hjerte har vendt sig til hinanden, så kan vi efterhånden holde op med at tage dem. Altså, der er nogle patienter, som hvis immunforsvar umiddelbart tager pænt imod det nye hjerte, hvor der slet ikke kommer noget afstødning. Og så er der nogle patienter, hvor vi må bruge mere immundæmpende behandling og tage flere kontrolbiopsier, fordi at immunsystemet er mere aktivt og har en større afstødningstendens. Og det kan man ikke vide på forhånd. Okay. Nå, Roland. Ja. Er du klar til at få det overstået? Ja. Kan du vente 2 sekunder? Så kommer der et september nu. Det kan godt spænde og svige lidt, Ja. det er godt. Du er ikke, hvor jeg skal være, ikke? Okay. Er det okay? Ja. Det er godt. Godt. Du er sådan træt, Roland. Ja, han er en modig dreng. Rune spørger, hvad det er for en ledning, der ligger Ja, det er bare sådan en ledning for, Det er fra min EKG. for hjertediagram. det er ikke noget, der ligger inde i. Det ligger udenpå. Og hesson skutjanon ser laknen hver han skal taka bitanar av hjertanon. Og det er bare helt det gør det. Lemmenar som vi sutja oman etter brinkene av Rolande er og pentunar fra skolbetjerne. Hjersta sast til høykro av myndene. Ja, det kunne jeg mærke. Det er simpelthen vejeren, der går ind og kilder ind i hjertet, og så kan man give en anden rytme lige pludselig. Ja. Det kan vi jo se på det Så EKG. ser jeg fedt lige nu, om han er det rigtige sted. Det vi bruger til at tage prøven, det er sådan en her, som åbner sig. Har du nogensinde set de der stoltråd, man har lukket hjertet med brystkassen? Ja. Okay. Det har Finn vist dig før. Altså, jeg har kun set det på det Ja. her. På skærmen Ja. jo kunne se noget. Kan vi ikke af med dem? Det er ikke så lett i morgen å få no gåar bitar av hjertanon. Finn Gustafsson skal ha fæter av trimon gåom biton. Man tager biopsier. Men det gonger er sindur strilte. Det er ikke noget? Vi fik ikke noget. Nej. Det er det. Der var ikke noget. Det kan jeg spørge glad for, så det er det. Jeg spørger. Det går fint. Ja. Ja. Der var noget. Det er fint. 6 ferner må han opp vid lutlo tonjene. Så har vi taget sådan en lille prøve her. Vi sætter cirka på. Ja, der er en her. En lille bitte en. Det er meget minimalt, jo. Ja. Altså det er sådan en Det er en god en. god en.
Når man så skal vise det her, så sender vi det over i sådan noget formaldehydvæske, 4% til patologerne. Og så er det dem, der ringer til Finn og fortæller, hvad prøven har vist, og så ud fra den kan man så regulere det immunsupprimerende behandling. Den er også den er lille, men den ser det. Jeg tror også, jeg skal hente. Nogle små nogle af det der. Jeg tror sidst var lidt små. En stor og 2 små. Ja, jeg skal have en god mere. Ja. Hålla mest med det? Nej, alltså jag ser inte det där ute där klipper jag av, men annars inte. Så. Det är ju riktigt. Värsta hjärtan mot dig. Ja, det är ju en extra hjärtslag. Så. Okay. Ja. Nå, så håber jeg, det bliver nuller i dag. Vi håber, det bliver nuller i dag. Det var jo en meget, meget lille sidst, ikke? Ja. Sådan. Og så satte vi den der cellsæt en lille smule op, Ja. ikke? Så håber vi, at den er fin i dag. Ja. Ikke? Jo. Det er godt. Der er ikke nogen, der bryder sig om. Men de fleste af patienterne tager det efterhånden, vender sig meget til det, og selv så unge patienter som Roland kan altså vende sig til at få det taget i lokal bedøvelse, og så går det sådan set meget godt. Er det stadig okay at lave det i lokal bedøvelse? Ja. Du har taget medicinen, ikke så? Vældig godt. Roland, nu skal du ligge 2 timer fladt på ryggen, Ja. når det er, jeg får hjulpet dig over i seng. 2 timer på ryggen, og efterfølgende kan du komme op og gå og komme lidt rundt på afdelingen. Men det er i hvert fald over på afdelingen, du skal ligge. Det er ikke her. Nej. Jeg hiver lidt her. Ja. Det er mest på blikket, det sidder på. Sådan. Det er varme kender. Ja. Ja. Jamen, det var fint. Ja, Ja. det var det da. Nu skal Roland tilbage på afdelingen. Vet du noe vaskar, Roland? Ja. Roland og foreldrene har bo og Hotel Torshavn siden de kom nyer først i novembermåned i fjør. Og her blir det byggvande i ødlom føren og i et halvt år at træt. Du kan selvfølgelig sette korset i. Korvar fiskklær. Ja, det er ikke en dagligdag, va? Det handler om medisin og klokkan til, og medisin klokkan til, og fylla sprøyter, svampasprøyter, og sostelkontroll, og det inneholder noe annet enn dagligdagen til det første til arbeid, så den friheten er. Og til man ser man alle tøyene, i skomskolen er ut der. Jo, når jeg færer vi ut, så færer vi ut sammen, og ja, det her ganske blir bedre, som tog en gang. Men det aller beste til det vi får nullerner, og derfor ganger bedre, ja? Det tar vi der til, så det tar vi som nummer 8. Det har fortalt de her ute at her hunker 8 bøylet og en smadrande sorg støtt. Han overlevde ikke. Han fikk ikke hjertet. Ja. Satt om dagen tar Jorun inn i skrivstående av hotellen, ringer telefonen av Rødtjesjukrehusen. Ja, hvad? Du må gerne sige det højt. Ej, det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Ja, det var det, vi havde håbet på. Okay, ja, hej. Ja, det var nu leg. Dejligt. Det smager godt, som hun siger. Dejligt, man fortæller godt selv. Som transplanterer i her var frastøyninger første halvåret og første år. Og hvis det er, så kan det også bli langt. Så jeg sier vi Roland og Rein at vi skulle ikke glede oss for vi narskast her. Ikke slappe av og ta en dag sen. Det burde være svar på. Husker du nok om etter hjertet du finner? Nej, faktiskt inte. Nu är det mot så. Så nej. Altså det er jo fantastisk, at
andre familier stiller deres børns organer til rådighed, når deres børn ligesom er hjernedøde og sådan noget. Og der bliver de altså beskyttet, så man ikke ligesom kan få at vide, hvem der har afleveret organet. Vi får en sjældent gang henvendelse fra donorstederne, som ligesom gerne vil vide, hvordan det så er gået. Og hvor vi så fortæller dem, at det er gået godt. De får så ikke at vide, hvem det er, der har fået hjertet, men de får at vide, om transplantationen er gået godt, og om patienten, der har fået hjertet, har det godt. Alla mynter som hænger ind i adulten her fra bøttene, som har finnet imiske hjerteoperationer. Hva det skriver, hva sjukene har vært, men jeg har ikke transplanteret fra krepet. Roland var først som har gått opp i. Etter en mynd som gjør til døltene, vi forskjellige myndene som jeg har tidlig gjort ned så tøyene og ta effekt nytt hjerte. Og så har vi skrevet takk til døltene her og takk til alle sjukrasøstre som har vært med og så. Så jeg har skrevet at jeg finner ikke nytt hjerte og at det er første her og at det kommer fra Førjen. Og så er det noen mynter fra tøyene. Men det er høyere på. Okay.